fisk med. Ja. Ja. Det er, når du ned... Du ved jo godt. Ja. Bare lige for at få noget varme. Ja, det kan du. Det er da lige et fællesbrug, hvordan skal jeg på vej nu? Ja, så rykker der ikke Kims øre af, når du svinger den rundt, vel? Så svinger du. Ej, det vil jeg se. Ej, du kan så ikke se Det er godt fisk, det der, mand. Luk det mærke til den her seje mund, den står på der. Kan du se, der står rundt møllen også? Når den så ikke falder længere ned. Nej, så skal den være der. Men og du er slet ikke i tvivl om, hvis der kommer fisk. Nej, du skal ikke køre den her vej. Hvad jeg har lavet? Er det dig, der står med stang, eller hvad? Nå, hvad har du hørt ham? Hvad har du lavet? Så er chaufføren. Så er det målen af bunden. Shit, den er højt. Hvad kan der komme? Ja. Det ser vi lige. Skal vi over en rigtig lille bølgebro? Nej, det er ikke dig. Vi skal bare blive her. Ja. Prøv at se strøm. Nej. Det er sjovt at lave bølger. Især når den gør sådan her. Er du begyndt at vente dig til nu, hva'? Der var vi kun ude i 3 måneder. Så jeg er bundet fra San Francisco i USA og sejlede ned. Ja, fra Danmark til USA og bundet til San Francisco måske. Og så sejlede vi ned til Panama. Og der læs. Og så sejlede vi lidt længere ned til Peru. Og lidt mere læs på. Og så gik vi tværs over. Og da vi så har været der i 95 år, da jeg var på 95 år, så skulle jeg hjem på håndklæde. Ja. Det er en årlig gydebark. Ej, hvor flot du. Hvad har du fanget der, da? Jeg tror, det var en fisk. Ved du hvad? Du... Freja, fanger du noget? Det er ikke godt sådan. Hvad Freja? Nej, ja. Prøv at skrive om den han. Er det ikke? Nej, den er ikke kun smuden endnu. Det åbner sig ikke hernede. Skide her. Hvad er det? Er det en haj, eller hvad? Det er bund, det der. Ja, Tror du? Ja. Ja. Nej, det kan ikke være. så lang tid. Det er bund, det der. Tror du? Og skuffelsen lagt sig igen. Det der, det er bund. Det var ikke til. Må jeg også gerne tage det der? Det skal bare lige starte. Må jeg gerne tage det sidst? Ej, det er mega tæt på, Svend. Så er det ikke ligesom at køre på cykel. Hvad er det der? Det er gas.
Er det dejligt, Jonas? Ja.